Som I har set i vores teoriafsnit, finder vi det relevant at inddrage Csikszentmihalys flow-model i forhold til vores problemformulering. Vi mener, at man i en aktivitet som kørestolsbasket kan skabe mulighed for, at børnene med rygmarvsbrok oplever flow, da de i denne aktivitet opnår overensstemmelse mellem de stillede krav og deres egne kompetencer. Ved denne aktivitet, hvor børnene oplever overensstemmelse mellem de stillede krav og deres kompetencer, rammer man derfor deres flowzone og undgår, at børnene oplever stress, utilfredshed og kedsomhed. Derfor er der med kørestolsbasket skabt en aktivitet, som passer ind i deres flowzone, og der er derfor mulighed for udvikling. Det er her det ses, hvor vigtigt det er, at pædagogen er bevidst om sin rolle i forhold til at kunne fremme sundheden i hverdagen i arbejdet med børn med rygmarvsbrok, og her ses det netop, hvordan kørestolsbasket kan være med til at støtte disse børn i at udvikle deres sociale kompetencer.